Optimisme, det er et vigtigt værktøj, når du skal vælge uddannelse. Og jeg kan allerede nu starte med en god nyhed. Det kan godt være, at du ikke ved, hvad du vil, men verden ved faktisk heller ikke, hvad den vil. Verden forandrer og udvikler sig hele tiden. Så vi kan ikke forudse fremtidens job og fremtidens arbejdsmarked. Prøv at tænke over, hvor mange jobs de seneste 5 år, der er opstået, som ikke har fandtes før. Det kan fx være shitstorm-konsulent, influencer, dronepilot, klimakonsulent. Jeg har også lige snakket med en kollega for nylig, der sagde, at hun havde mødt en, der var en artificial intelligence lawyer. Det er simpelthen jobs, som vi nu kan tage som noget helt naturligt, men for 5 år siden, der fandtes det ikke. Verden er på vej i alle mulige retninger, og der er altså også plads til dig. Det er helt okay, hvis du synes, at der er rigtig mange muligheder. Og du kan ikke komme til at blive 100% sikker, fordi du også altid kunne have valgt noget andet. Og det er skide træls ved det her studievalg, men det er simpelthen et vilkår. Ved et hvert valg, der er der et fravalg, og det kan vi bare ikke gøre noget ved. Vi kan ikke tage det ud af det her studievalg. Det er bare et vilkår. Og det er også derfor, at det er okay ikke altid at vælge ud fra det rationelle. Så tro på det. Tro på, at det bliver et godt valg, og vær optimistisk. Hvis du gerne vil øve dig i at bruge det her optimisme som værktøj, så prøv at, jeg kommer til at give dig nogle spørgsmål, som jeg vil gerne have, at du skal prøve at overveje. Du kan sidde og overveje det for dig selv, du kan også skrive det, svarene ned på et papir. Spørgsmålene det er for eksempel, har du nogensinde prøvet at ønske dig noget, fået det og opdaget, at du egentlig hellere vil have noget andet? Har du nogensinde foretaget en beslutning, som du godt vidste ikke var særlig rationel? Har du så efterfølgende opdaget, at det faktisk var en fordel, at du ikke vidste noget på forhånd? Og har du besluttet, at du ikke vil beslutte noget? Og hvad skete der egentlig så i den situation? Og så vil jeg bare lige sige her til sidst, at det, at du sidder her og ser den her video, det fortæller mig, at du allerede er rigtig godt på vej.